Hej, jeg her er Hans Christian Flø. Jeg er formand for HK Stat i Midt- og Vestjylland. 2018 forhandlede vi en ny overenskomst på det statslige område. Det skete absolut ikke uden sværslag. Det endte ud i både lockout-varsel og strejkevarsel. Til gengæld så oplevede vi også, at alle de overenskomstbærende fagforeninger kunne stå skulder ved skulder hen mod at få et resultat. Det rystede virkelig arbejdsgiversiden. Det endte med et resultat den 30. april, hvor der var gode generelle lønstigninger og mere at købe for. Urafstemningen omkring overenskomsten lukkede den 31. maj 2018. Resultatet blev offentliggjort den 4. juni. 94% af 16.000 afgivne stemmer viste et ja. Stemmedeltagelsen i hele landet var en rekord. Der deltog 77,6% af HK Stats medlemmer. Så mange har der aldrig nogensinde deltaget i en urafstemning siden, at det var blevet en mulighed i 1981. I HK Stat Midt- og Vestjylland deltog 79,8% af medlemmerne i afstemningen. En af de arbejdspladser, hvor stemmeprocenten var rigtig høj, var her hos statsadvokaten i Viborg. Her var stemmeprocenten 100%. Det har for mine kollegaer og jeg her ved statsadvokaten i Viborg været et super godt resultat med overenskomstforhandlingerne 2018. Det, at der er sikret generelle lønstigninger til alle, og der samtidig har været økonomisk mulighed for at forbedre og modernisere vores organisationsaftale, har været super vigtigt. Og det har også været rigtig vigtigt for os, at vi nu har dobbelt sikret vores spisepause, så der ikke er noget at være tvivl om længere. 2018 var desværre også året, hvor vi kunne se, at det høje arbejdspres begyndte at gå ud over arbejdsmiljøet. Der var flere og flere af vores medlemmer, som blev stressramte og stresssyge. Vi har oplevet sygdom, vi har oplevet afskedelser på grund af stress. Eksempelvis kan vi nævne de tre byretter, vi har i vores geografiske område. De har igennem de sidste år skulle spare hver sjette medarbejder. Det har selvfølgelig medført et højt arbejdspres og stress til følge desværre. Men det har også betydt afskedelser. Fra HK Midtvest side har vi overhovedet ikke noget belæg for at sige, at årsagen det er dårlig ledelse, hverken juridisk eller administrativ i byretterne. Vi vil henvise årsagen direkte til Folketinget og Folketingets politikere, der gennem indløse år med omprioriteringsbidrag har besluttet, at der skulle spares. Nu har Domstolsstyrelsen og Finansministeriet indgået en ny rammeaftale for domstolene i Danmark fra 2019 til 2022. Det er vores håb, at det vil kunne give flere HK-stillinger i domstolene. Det er også vores håb, at vi kan få fjernet omprioriteringsbidraget. Også erhvervsskolerne har måttet holde for. Omprioriteringsbidraget har igennem en årrække udsultet erhvervsskolerne lokalt. Herningsholm Erhvervsskole, Mørketek i Viborg, Uddannelsescenter i Holstebro, hvor der alle tre steder har været afskedsrunder. I november indgik Dansk Folkeparti og regeringen i forbindelse med finanslovsforhandlingerne en aftale om fritagelse for erhvervsskolerne omkring omprioriteringsbidraget. Forhåbentlig giver det erhvervsskolerne et tiltrængt saltvandsindsprøjtning. Jeg håber klart, at regeringen er med på, at afskaffelsen af omprioriteringsbidraget slet ikke er nok til at få den kvalitet i uddannelsen, som erhvervslivet har brug for. Vi må ikke glemme, at erhvervsskolerne allerede inden indførelsen af omprioriteringsbidraget var presset på grund af massive besparelser. Man kan håbe på, at aftalen mellem regeringen og Dansk Folkeparti på erhvervsskoleområdet er et afsæt for at fjerne omprioriteringsbidraget generelt på alle statslige arbejdspladser, så vi ikke skal fortsætte med den grønhøste besparelse hver eneste år, der undergraver velfærd og smadrer det psykiske arbejdsmiljø. Regeringen har udflyttet en stribe statslige arbejdspladser. HK Stat har i hele processen fremført beviser og argumenter for,
at udflytningsplanerne har været underfinansieret. I HK MidtVest har vi nu også oplevet, at slangen har stukket hovedet frem og kan konstatere omkring nævnenes hus i Viborg, at der ligger besparelser på omkring 14%. Udover de besparelser, der blev krævet ved etableringen. Parallelt har vi set en anden arbejdsplads, nemlig Landbrugsstyrelsen i Augustenborg og Tønder, hvor der har været besparelser på bevillingen på 18%. Håber, at disse besparelser ikke sker ligesom hos domstolen, at det kommer til at gå ud over arbejdsmiljøet. HK tilsynsrepræsentant Louise Bødeberg Andersen er opmærksom på det psykiske arbejdsmiljø. Hun har taget initiativ til at uddele trolden Hugo Carlsen til en god kollega. Også kan tænke på kollega Karman. Jeg vil rigtig gerne opfordre ledelsen til også at se på det psykiske arbejdsmiljø. Et godt psykisk arbejdsmiljø bliver skabt af ledelse og medarbejdere sammen. Det her det er trolden Hugo Carlsen. Ham giver vi til kollegaer, som gør noget ekstra godt for arbejdsmiljøet og som er en god kollega. Hugo han får nyt hjem hver onsdag. Så bor han hos sin nye vært i en uge, og så giver værten Hugo videre. I 2019 vil vi fra HK Stat Midt og Vest side have fokus på arbejdsmiljørepræsentanter og tillidsrepræsentanter i vores geografiske område. Vi har desværre oplevet, at vi har haft tillidsrepræsentanter, der i 2018 ikke er blevet inviteret med til ansættelsessamtaler, har måttet bruge fritid eller ferie på efter videreuddannelse. Det finder vi ikke tilfredsstillende. Udflytningen af statslige arbejdspladser og omlægningen af skat til 7 styrelser har virkelig givet muligheder for jobs for HK i det midtvestjyske. Gældsstyrelsen i Ringkøbing har skulle ansatte. Ligeledes har politiets administrative center i Holstebro skulle bruge flere folk. Og vi ved, at der kommer endnu flere stillinger i 2019. Blandt andet nye stillinger hos Administrations- og Servicestyrelsen i Herning. Derfor vil jeg gerne slå et slag for, at du som HK'er sørger for efter videreuddannelse løbende igennem din karriere. Efter videreuddannelse, så du kan gribe fat i de nye muligheder, der kommer. Der sker hele tiden ændringer på arbejdsmarkedet. I efteråret havde vi i HK MidtVest en karriereaften. Arrangement, der havde fokus på fremtiden. Hvor HK blev blandt andet underdirektør Henrik Rosendal her fra Gældsstyrelsen, var inde og fortælle om, hvor han tror på, at arbejdsmarkedet bevæger sig hen. Overvejer du, hvad dit næste skridt skal være omkring dit arbejdsliv, så har vi i HK MidtVest både jobformidler og karrierevejleder, der kan kigge på din fremtid. Hermed vil jeg gerne slutte beretningen fra 2018. Tak for i år.